Nu er vi kommet til Mestokka ved Knæret. Et hyggeligt lille fritidshus for enden af hjulspor. Cirka 50 kvadratmeter beboelse fra 1965 på en 1969 kvadratmeter stor naturgrund. Som man kan se, trænger den til at blive ryddet op. Der er en masse kvas og buskads og nogle faldede træer, som man burde lige rydde op og rense ud. Ellers er det omgivet af blandet skov. Der er fældet et stykke her i kanjonen, eller hvad vi skal kalde den for. Og lige på den anden side af bakken derhenne er der en lille sø, Kruksjøen, cirka 100 meter her fra huset. Og så er der 1 km til en rigtig god badesø, Bjørsjø, med anlagt badeplads og sandstrand og alt, hvad der dertil hører. Der er også både billeder og filmklip af det. Der er cirka 85 km fra Helsingborg, 140 fra Malmø, 90 fra Varberg, og så er der en 35 km til skibakken Vallåsen op på Hallandsåsen, 15 til golfbane ved Skogaby, og en 25 km ud til havet og Sveriges længste badestrand ved Melby Strand. Så er der en 10 km til Knæret by med gode indkøbsmuligheder, og en 300 meter herfra til Kildebergåen, der er rigtig hyggelig, som der også bliver billeder og film af. Og som man kan se, så ligger vi lidt højt. Der er udsigt over landskabet, og man kan gøre måske ligesom naboen, tale med jordejeren og få lov til at rydde lidt af skoven ned i udsigten, så man får en dybere dimension i den retning. Det er rigtig flot. Og selvfølgelig kan man også åbne lidt op. Grunden går ud til stengærdet, man kan se derinde i skoven. Så hvis man lige får tyndet lidt i buskaget der, så har man altså også udsigt over smukke græsenge til den anden side. Men som man kan se her, huset trænger til en kærlig hånd, især udvendigt. Alt skal skrabes og males, vinduer renoveres, lidt vindskeder. Der er cirka 15 år gammelt ståltag, som er sådan set rimelig okay. Men der kunne godt lige komme nogle tagrender på, det ville det mig vinde på, så man får lidt vandet væk fra huset. Man kan se, der er nogle levn efter, at der har været en tagrende der engang i hvert fald. Panoramavindue ud mod skoven gør det jo rigtig hyggeligt. Kommer vi lige rundt på bagsiden her. Der er lidt diverse skrammel, der skal på lossepladsen. Ups. Lille udhus på en 4 kvadratmeter. Det er ikke meget værd. Taget skal skiftes, og yderbeklædningen skiftes, hvis det skal bruges til noget. En enkelt nabo kan man lige skimte mellem træerne der. Svenskboende, der passer det fint. Og man har fælles vandbrønd med naboen, hvor der er en skriftlig aftale om det. En boring på en cirka 85-86 meter, tror jeg det var. Man kan se, vinduerne her også trænger til skrabet som males. Det er koblet vinduer over det hele. Og der er et enkelt et af dem her, der er knækket, så det skal skiftes. Men stemningen her på stedet fejler bestemt ikke noget. Så hvis man har brug for et lille hyggeligt retreat i skoven, der ikke kræver den helt store investering, og så man kan gå og nusle lidt med, så er det her jo et rigtig godt bud på det. Det er virkelig et godt sted. Og det hele har du sådan set inden for de der 25-35 km. Alle de naturoplevelser, man nu næsten kan ønske sig. Så går vi lige indenfor og kigger.